Jeg tror virkelig, at jeg bliver mega rørt lige nu. Jeg står seriøst, altså helt alene inde i regnskoven. Jeg føler, jeg er med i en Disney-film. Oh my god. Hola. Hola. Kunne du prøve at se? Kan I se det? Det er et vandfald, og det er røv langt væk. Men det er der, vi skal hen. Jeg ved, om jeg filmer. Er der andre YouTubere end mig, der nogle gange sådan tænker det, efter de sådan har talt til kamera i sygt lang tid? And please do not hesitate to let us know if we can do anything to improve your experience. Okay, det er meget sødt. Er det en cocktail? Jeg forstår det ikke helt. Un vaso de agua. Haha. Og nu kommer vi ud til det store, meget, meget store faktisk. Og kæft, jeg er dårlig til dansk. Okay. Jeg føler slet ikke, jeg har sagt noget endnu i den her video. Hej venner, nu er det blevet en anden dag. Hey venner, nu er det blevet en anden dag. Det er mega godt vejr i dag, nemlig det har sådan regnet en del de sidste par dage. Det er også derfor, jeg sådan ikke har haft mulighed for at filme så meget. Nej, jeg vil sige, at jeg ved godt, at den her video måske har været sådan lidt off, fordi jeg ikke har talt så meget, og det har mest bare været en masse klip og bla bla bla. Men jeg har simpelthen været så træt, og jeg har simpelthen været sådan lidt fordi jeg lige har sådan skulle lande og lige sådan finde ud af det hele. Jeg har en kuffert, jeg har en håndbagage, og så har jeg sådan en bæltetaske. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg har sagt nu. Hold kæft, hvor jeg er træt. jeg tror, jeg er faret lidt vildt nu. Fuck det. Hvis man nu har lagt en plan om at lykkes med et eller andet, eller gennemføre et eller andet, som i mit tilfælde for eksempel kunne være at få filmet en YouTube-video, og det efter 10. forsøg ikke lykkes, så kunne det være, at man skulle stoppe op, lige mærke efter og spørge sig selv, hvorfor er det ikke lykkes? Er det fordi jeg er doven? Er det fordi jeg får det dårligt hver gang jeg prøver? Er det fordi jeg ikke har lyst til det? Er det fordi jeg hellere vil lave noget andet? Er det fordi jeg har brug for noget andet? Den type spørgsmål kunne måske være meget god lige at stille sig selv, når man gentagne gange ikke lykkes med noget, som man normalt bare vil gøre, uden sådan at tænke over det, men lige pludselig er det bare rigtig, rigtig svært for en ligesom at gennemføre det. Og så kan jeg jo slå mig selv oven i hovedet og sige, gud, hvor har du fejlet. Du har sagt, at du vil tage til Costa Rica og få filmet en masse videoer, fordi du er alene, så du har jo masser af tid og bla bla bla, fordi man ikke får planlagt i den virkelige verden, hvor man også sover dårligt, hvor at man bliver forsinket, fordi der er trafikuheld, eller hvad fanden ved jeg. Det er også den verden, hvor man måske bliver ramt af nogle tanker og følelser, fordi man jo netop er væk fra sine almindelige og vante omgivelser. Og jeg synes ikke, det er dårligt at blive ked af det, fordi jeg tror på, at alle følelser vil der noget godt. Så hvis jeg har en mega dårlig dag, eller bliver ramt af et eller andet, jamen så er jeg jo interesseret i ligesom at få det op til overfladen, så jeg kan kigge på det, og ligesom få det bearbejdet, så jeg fremadrettet ikke dealer med den specifikke ting, hvis det giver mening. Og det kan måske lyde som om, at hele den her rejse indtil videre bare har været mega negativ, hvilket det overhovedet ikke har. Altså, jeg har lært sindssygt mange ting, og jeg er faktisk blevet virkelig, virkelig klog på mig selv. Jeg synes bare, det er meget interessant, at jeg i snart 8 uger har prøvet at få filmet en video fra A til B, fået den redigeret, fået den uploadet, så jeg ligesom kunne lægge noget på YouTube. Men for visses skyld, for kundernes skyld, for mit managements skyld, for mine følgeres skyld eller for min egen skyld. Og jeg troede, at det var for alles skyld, og at det også var for min egen skyld, men jeg har haft svært ved at indrømme, eller nok først har fundet frem til, som I her for 10 minutter siden, at jeg kan godt lide at lave YouTube, men jeg har ikke et behov for at lave det lige nu. Det er ikke det, jeg har brug for. Og det har jeg altså prøvet at lytte til. Hvilket så resulterer i, at jeg sidder her nu, og rent faktisk filmer noget, som jeg synes, der giver mening. Og det kan godt være, at det ikke giver mening, det jeg siger, eller sådan. Det ved jeg faktisk ikke rigtig, om det gør. Men det giver mening ind i mit hoved.
fordi jeg er autentisk, og fordi jeg er ærlig, og fordi jeg ikke pretender, altså fordi jeg ikke lader som om, at sådan, nu er vi bare mega glade, fordi at den her video er by the way betalt og sponsoreret, så jeg kan ikke sidde her og være alt for ærlig om, hvordan jeg har det. Men det er min egen video, for jeg har fået fjernet alt slags reklame fra min YouTube resten af året, og skuffet en masse mennesker på grund af det. Men personligt, så kan jeg have svært ved at være kreativ på kommando, og jeg kan have svært ved at filme mig selv, og tage billeder af mig selv, og lave nogle kloge captions og bla bla, bare fordi det står i min kalender, at jeg skal gøre det. Jeg tror virkelig, og jeg bliver mega rørt lige nu. Og jeg græder ikke, fordi jeg er ked af det. Jeg græder faktisk, fordi jeg er virkelig, virkelig lettet. For jeg har ikke løbet den her tur virkelig indset, hvor meget jeg har brug for en pause, som ikke bare var en uge, men at jeg i alt for lang tid har været alt for overstimuleret og har været alt for presset, alt for stresset af forskellige årsager. Og jeg har også lovet mig selv presset. Der er aldrig nogen, der kan være skyld i, at jeg har stress. Jeg har selv ansvar over for mig selv, og jeg har selv ansvar over at sige fra. Men det kan være svært at gøre, før man indser det. Ligesom hvis man er i et dårligt parforhold, det er jeg ikke, jeg elsker min kæreste. Men det kan være rigtig svært at sige fra, hvis man ikke selv har indset, hvordan man har det. Eller måske bare accepteret i virkeligheden, hvordan man har det. Jeg ved i hvert fald meget, meget ofte, hvorfor jeg har det, som jeg har det. Hvorfor jeg tænker, som jeg tænker. Hvorfor jeg føler, som jeg føler. Og jeg ved også ofte, hvad jeg har behov for. Hvilket er mega positivt. Og noget, jeg selvfølgelig har arbejdet rigtig meget for. Men i den her situation har jeg hele tiden troet, at jeg skal bare have noget overstået. Og så kan jeg slappe af. Men i virkeligheden, så kunne jeg ikke gennemføre det. Og det betyder ikke, at jeg er en fejl, eller at jeg har fejlet. Det betyder bare, at jeg er så udkørt nu, at den der pause, den nytter ikke noget. Altså, det nytter ikke noget for mig, at den kommer om en måned. Den skal være her nu, for jeg kan ikke klare mere pres. Så jeg har både fået gennemført nogle ting, for der var også nogle ting, jeg rigtig gerne ville gennemføre, og som jeg jo elsker at lave. Når jeg siger, at jeg er presset, eller jeg er presset med arbejde, eller føler mig stresset, så er det absolut ikke alt arbejde, jeg laver. Men der er jo mange forskellige ting, jeg laver. Og nogle af delene har været for hårde for mig. Og jeg troede, at jeg kunne komme igennem det, fordi det er noget, jeg har været vant til at lave i rigtig mange år. Og grunden til, at jeg fandt ud af det, var fordi, jeg simpelthen ikke kunne filme en fucking pak med mig video, som jeg normalt bare ville have gjort på en time eller to. Og nu har jeg valgt ikke at gøre det. Jeg har bare behov for at tage magten tilbage til mig selv og gøre det på den måde, jeg har lyst til at gøre det på. For det kan jeg godt mærke, at jeg ikke har gjort det i lang tid. Og derfor bliver man presset, og derfor bygger det sig op, og derfor får man lige pludselig lyst til bare slet ikke at være tilgængelig, og slet ikke blive set eller hørt, eller lave videoer eller poste på Instagram eller noget som helst. Og når det er sådan i meget lang tid, så kan man næsten ikke finde tilbage, fordi man faktisk bliver i tvivl om, jamen, hvordan er det egentlig, jeg vil gøre det. For nu har man ladet sig styre i så lang tid af, hvordan andre tids, at jeg skulle gøre det. Jeg tror egentlig bare, jeg virkelig inderst inde havde behov for at sige, hvordan fuck jeg havde det, uden at planlægge det, uden at ringe til nogle mennesker og spørge, om jeg må sige det her på min egen YouTube-kanal. Så bare følelsen af selv at have styring lige nu og snakke, uden at have planlagt det, men egentlig bare sige, hvordan jeg har det, det er mega befriende. Og jeg har det 10 gange bedre nu, end da jeg startede den her video. Men her er i hvert fald en lille forklaring på, hvorfor jeg ikke har postet en hel masse. Og en lille indsigt i alle de mange åbenbaringer, jeg har fået mig, efter at jeg ikke bare har skiftet tilstand mentalt, men også skiftet tilstand rent fysisk og fået nogle ting på afstand. For det er ofte meget nemmere virkelig at fatte, hvordan tingene er, og hvilke mønstre man plejede at have, når det er, man bliver sådan reddet væk fra det. Det er ligesom at se tilbage på et dårligt forhold. Altså, så kan man sådan, wow, tænkte jeg fandt mig i det, men det gjorde man. Man havde bare svært ved at se det, når man stod i det. Men jeg kan mærke, at jeg er på vej det helt rigtige sted. Altså, jeg skal nok finde ud af, hvordan jeg vil styre min Instagram, styre min YouTube og alle de her ting, og jeg er mega overvældet og mega overstimuleret, men samtidig er jeg mega, mega, mega motiveret, fordi jeg faktisk kan mærke, at jeg sådan har taget magten tilbage. Så nej, den her video blev ikke, som jeg havde regnet med, og jeg troede, jeg skulle lave en helvedes masse vlogs, og der måske allerede havde været en 10 oppe nu, men altså, det er ønsketænkning. Og måske også vanetænkning, for det var det, jeg normalt ville have gjort, og det var det, jeg gjorde sidst, jeg var ude at rejse. Men sidst jeg var ude at rejse, der havde jeg det slet ikke lige så godt, som jeg har lige nu. Og grunden til, at jeg har det rigtig godt, det er fordi, jeg har tilladt mig selv at sige fra, holde fri og rent faktisk mærket efter. Fordi, I'm so sorry. Men jeg nyder lidt mere at surfe, når det er, at jeg ikke skal koncentrere mig
om at filme det. Og jeg nyder at rejse mere, når jeg rent faktisk er i nuet. Og hvis du har en følelse af, at det sådan er meget nemt for mig at sige fra lige nu, så vil jeg bare lige sige, at det her det er noget af det sværeste, og at jeg virkelig har skuffet mange mennesker. Men igen, hvis du ikke har skuffet eller såret nogen, så har du ikke passet godt nok på dig selv. Og så kan man kalde mig egoistisk, men jeg vil kalde det sund egoisme, for jeg har aldrig været tættere på, hvem jeg er. Og jeg har aldrig været så meget af mig selv, som jeg er lige nu. Og det er jeg stolt af, og nu skal jeg tjekke ud. Ikke meningen, jeg ville vlogge i dag, men nu fik jeg bare helt vildt meget lyst til det. Det, der sker lige nu, det er, at jeg står midt ude i regnskoven i Monteverde, som ligger oppe i bjergene, lidt mere inde i landet. Der er ikke nogen sådan kyst lige her. Og jeg står seriøst, altså helt alene inde i regnskoven, og det har jeg altså ikke prøvet før. Der er bare lyde hele tiden. Altså sådan, jeg ved ikke, om det er slanger, jeg ved ikke, om det er aber, jeg ved ikke, om det er nogle større kattedyr. Altså sådan, jeg har ingen idé. Jeg har booket den her waterfall hike, som jeg ikke vidste, hvor langt var. Jeg vidste ikke, hvor langt væk det lå. Jeg vidste ikke, hvor mange mennesker, der sådan ville joine, så jeg blev bare hentet. Og så troede jeg, at vi sådan... Nå, så var jeg den første ind i bilen, men så skulle vi måske hente nogle sådan andre, der også skulle med på den der tur for nogle andre hostels. Det skulle vi overhovedet ikke. Så kommer jeg frem alene, og så er der sådan en lille sød mand, der på spansk lige briefer mig om, at turen er 8 km, tror jeg. Men jeg skal i hvert fald gå den selv. Men da jeg læste om turen, der stod der altså, at det var en guided tur, fordi der netop var rigtig, rigtig mange dyr, både farlige og ufarlige, og derfor ville man ligesom sådan have en guide med sig, sådan, så hvis man så en giftig slange, så vidste man, hvad man skulle gøre-agtigt. Så jeg er sådan lidt, okay, det forstår jeg ikke lige helt, men det skal nok blive rigtig godt. Jeg glæder mig til at se de der vandfald. Altså jeg er virkelig sådan, nå, nu ved jeg bare ingenting. Nu ved jeg virkelig ikke, hvad der skal ske eller noget. Så jeg tænkte, at det kunne være hyggeligt at vlogge, og jeg har det her sådan lidt sådan et overlevelseskam, jeg lige sådan kan snakke til en gang imellem. Så jeg håber egentlig bare, at I har lyst til at følge med, og så håber jeg, at I hæpper på mig, fordi nu går det virkelig stejlt nedad. Det bliver virkelig spændende. Oh my god. Okay venner, nu er jeg altså lige stoppet, fordi jeg har fået øje på et vandfald, og det er meget større, end jeg lige havde regnet med. Fordi jeg er ret langt væk fra det, men man kan bare høre det virkelig tydeligt, og jeg kan sådan se det mellem bladene nu. Jeg vil lige være græde lige før, jeg synes det var så smukt. Altså, jeg blev bare så glad, fordi det er altså ret vanvittigt at gå herude, jeg har ikke mødt nogen. Altså det er kun mig, der går den her tur lige nu. Kan I se det? Det er et vandfald, og det er røv langt væk. Men det er der, vi skal hen. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det her på kamera, men det her det er et kæmpe stort træ, ikke også? Vi går hele vejen op. Altså, jeg kan virkelig ikke se toppen. Så er der den her gren. Den vokser ud her, ikke? Den går så ned her. Du-lut-lut. Og så går den op igen. Og der vokser alt muligt mærkeligt på den. Og den top kan jeg heller ikke se. Er det ikke sejt? Fuck, hvor er naturen fed. Jeg er blevet godt våd efter at have filmet de der vandfald. Hvor kæft, hvor var de smukke. Nu er jeg kommet til en fucking hængebro. Venner, prøv at høre her. Jeg er kommet til en hængebro. Altså, jeg vidste jo ikke, hvad jeg skulle, eller hvad jeg skal. Men prøv at høre. Ej, jeg får det sådan. Jeg føler, jeg er med i en Disney-film. Oh my god. Og jeg kan se fra meget lang afstand, at der er et kæmpe spindelvæv. Og det skal jeg bare ikke have mit hoved ind i. Så nu har jeg fundet mig en pind, som jeg kan gøre sådan her med.
endda nået til Punto Uno. Det er sådan et lille kasse her, hvor der ligger en... ja, må ikke den førstehjælpskasse, der er derinde. Vi kan lige prøve at kigge. Tænk, hvis der var en cola. Der er en førstehjælpskasse. Så. Jeg tænkte, jeg lige vil kigge på det kort, jeg har taget et billede af. Bare for at se, om jeg er nået en tredjedel, eller... det er jeg overhovedet ikke. Okay, jeg har lige fundet den her. Wow! Jeg er gået forbi førstehjælpskasse nummer 2 nu. Og nu er jeg så på vej hen til den tredje. Ej, den er lige her. Woohoo! Og her der skulle der være en walkie-talkie. Og den skal jeg bruge. Og sige, hola, ¿cómo estás? Ej, jeg skal sige, jeg er okay. Hola, hola. Hola. Punto 4, sí. Gracias. Punto. Ciao. Ciao. Så. Så skal jeg bare fortsætte. Nu er jeg faktisk nået til punkt nummer 4, og lige pludselig var der et lille toilet. Og nu har jeg mødt en mand, der hedder Ivan, som kun snakker spansk. Jeg tænker, at vi sådan skal ride tilbage nu. Det vidste jeg heller ikke, men det er da meget hyggeligt. They hatch now. Whoa. And look at little by little, expands the wings. In 45 minutes, it's ready to go into flight. Whoa. It's so soft. Really soft. Right now, see the real color. Come back. All these colors around here is real. The blue one inside is part of the reflections. That's just reflections. That's just a reflection. The real ones is that one. Whoa. Mm-hmm. You have the best job ever. I love it. Wanna move my feet. Wanna drop my one. Wanna move my feet. Wanna drop my one. Wanna move my feet. Wanna drop my one. Wanna move my feet.